Hej Lyngby-fans. Grundtvig her. Jeg har forlænget til sommeren 24. Det har jeg gjort, fordi jeg elsker at spille inde på det her stadion. Foran alle de fede fans og med holdet dernede. Det er super fedt. Jeg glæder mig utrolig meget til at være en del af det projekt. Og med Kai som ny cheftræner, som også har givet mig chancen for både starter og som indhopper. Det glæder jeg mig utrolig meget til, og jeg tror, det bliver utrolig spændende.